Så er vi klar til den fjerde firkant. Jeg har samlet masker op med farven til firkant nummer 4. Og nu tager jeg den bagerste pind og samler masker op langs opslagskanten på den første firkant. Alt efter størrelse samler du 14, 16 eller 18 masker op. Nu er vi klar med masker samlet op, både i firkanten og de i opslagskanten. Maskerne i opslagskanten er drejet, og du skal vende dem, når du tager dem løst af og sætter dem over på pinden. Det vi skal nu, det er at strikke de 2 firkanter sammen. Jeg har allerede taget den sidste maske løst af på den fjerde firkant med garnet foran arbejdet. Og nu tager jeg den første af de opsamlede masker. Jeg drejer den. Det kan godt drille lidt. Og så tager jeg den løst af med garnet foran arbejdet. Så vender jeg arbejdet og strikker de 2 første masker sammen. De 2 masker, jeg strikker sammen, er den første fra opslagskanten og den sidste fra firkanten. Herefter strikker du som beskrevet i opskriften. Jeg har strikket et par rækker mere, så det er nemmere at se, håber jeg. Jeg har taget den sidste maske i firkanten løst af med garnet foran. Og nu tager jeg den næste maske fra opslagskanten løst af. Jeg drejer den, og nu har jeg 2 masker med garnet foran. Så vender jeg mit arbejde og strikker de 2 masker sammen. Sådan ser sømmen ud på bagsiden. Den matcher ret godt sømmene fra de andre firkanter. Så følg opskriften og strik den fjerde firkant, men ved den sidste maske tager du denne løst af med garnet foran arbejdet, og det samme med den næste maske fra opslagskanten. Du vender arbejdet og strikker de 2 masker ret sammen. Nu er alle firkanterne strikket sammen. Her er sømmen fra de opsamlede masker. Det ser sådan ud bagpå. Og her er sømmen fra de masker, der er strikket sammen. De ligner hinanden ret godt. Og det vi så skal nu, det er at samle masker op langs kanten af alle firkanterne og strikke det lille eyelet-mønster. Rigtig god strikkelyst alle sammen, og tusind tak, fordi I strikker med.